Vi havde 16 fører og bærer med. Altså fører og bærer. Indfører. De var sorte, det må have været nogle indfører, ikke? Så sker der det, at Allan han står og sigter på det her gamle næsehorn, ikke? Og skyder. Og det kan jeg godt lide. Ja, altså, det er en ordentlig patron, ikke? Ja, det altså, det kan jeg godt huske, at det er på virkelig noget, ikke? Jeg mormer lidt det. Ja. Og så fører han jo så af, altså skudet, ikke? Så jeg har ramt, og den ligger ned, og vi farer jo op til det her næsehorn her, ikke? Fordi at vi regner jo med, at jeg er jo selvfølgelig lidt besundelig, det vil jeg sige med det samme. Fordi jeg ville jo egentlig godt have taget det her næsehorn, ikke? Og så ligger der en bære, altså en bære, ikke en bære, en hjælper, skudt lignagtigt i panden, ikke? Og så siger Allan, jeg har ramt ved siden af, siger han så. Jamen, det var et vådeskud. Det var et vådeskud, siger han så. Hvad skal du gøre? Og jeg blev jo dybt ulykkelig, fordi jeg siger, jamen, du har jo dræbt ham, siger jeg så. Altså, jeg skriger, og jeg græder, og jeg bliver meget ked af det, fordi han var jo død, ikke? Hvor Allan så med det samme siger, hvad han replicerer, kan man sige. Jamen, det gør ikke så meget, fordi der er 15 tilbage, sagde han så, ikke? Der blev jo lidt chokeret, ikke? Se, jeg kunne så forstå, hvad det var, han mente. Og så blev vi enige om at sove på den her tragiske hændelse, som vi har været udsat for. Så sov vi ikke. Jeg kan græde lidt, fordi det er tragisk. Så sov vi til næste morgen, og så vi var Allan en gang. På den her gamle, vi var ked af det. Det er nogen sjovere, ikke? Altså, hårdt, så vi kan. Det kan, vi var fandme ked af det, vi var. Ja, vi græd faktisk meget, ikke? Sindssygt, vi græd. Ja, så drak vi så en flaske whisky mere. Som man siger. Og så gik vi på tur. Ja, så tror jeg godt. Så var det, vi så pudsede vi vores kanoner. Ja, og så fik vi lavet vores kanoner. Ja, det kunne vi også. Så var det jo så, at jeg jo endelig langt om længe fik fat i silkekurset med min gode mauser på det, vi kaldte hornet. Altså, ja. Og så siger jeg, nu skal jeg virkelig have et horn. Og det er fint. Ja, så kom jeg til at skole. Hvornår slutter den her historie? Hun døde sgu også. Nej! Lige midt i panden. Hun var lige så grim som næsehorn, ikke? Så jeg kom til at trykke forkert, ikke? Men grim var hun, altså. Michael var frygtelig syg. Allan, hvor grim var hun? Det var frygteligt. Det var det. Hun havde sgu da også en gevækst i panden, ikke? Det er mig. Det var derfor, jeg ramte. Ja, sådan noget et eller andet. Sådan noget gevækst, sådan noget pest. Hun havde virkelig en gevækst i panden, ikke? Ja, sådan noget.